alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er lige kommet hjem fra skole, og jeg skal lave en video. Den her video, den er lavet sammen med Desinio. Ja, Desinio, det er den her plakatbutik, hvor man kan få alle mulige mega flotte plakater og mega stilrene, minimalistiske plakater, og det er meget flot. Men det skal vi nok komme ind på. Den her video, den skal nemlig handle om, hvordan man egentlig sådan rydder op og går rent på sit værelse. Fordi at jeg har egentlig aldrig sådan rigtig set en dansk YouTuber lave sådan en her video. Og jeg tænker også, at det er meget relevant nu, hvor at de fleste af mine følgere sikkert har sit eget værelse. Men også, at der er mange af mine følgere, som er begyndt at flytte hjemmefra og sådan noget. Og så er der jo altid nogen, eller jeg er så heldig, at jeg er født med at kunne rydde op og kunne gøre rent. Der er mange, der bare fuldstændig slet ikke kan, og det er jo ikke for... Altså, det er jo ligesom, at jeg kan heller ikke fløjte. Kort sagt, der er nogle mennesker, der er et rodehoved, og nogle mennesker, der er ordensmenneske. Og jeg er et ordensmenneske, det kan man rigtig godt sige, jeg er. Så derfor vil jeg bare dele mine tips og tricks til, hvordan man rydder op og gør rent på en effektiv måde. Jeg vil bare lige sige, at mit værelse ligner crap lige nu, og jeg svæver, der er så støvet og så ulækkert, og så nuller mænd over det hele. Jeg tror godt, I ved det. Jeg kender sikkert the struggle. Jeg har egentlig ikke skrevet noget ned, så jeg tror egentlig bare, at jeg snakker fra hjertet af og fortæller sådan lidt af, hvad jeg plejer at gøre. Og så senere i videoen, så kan I også se mig hænge nogle nye billeder op på min væg. Fordi at jeg har simpelthen været så heldig at få nogle billeder sendt af Desinio, som jeg selvfølgelig gerne vil vise jer. Og så har jeg sådan en rabatkode, som I kan gå ind og bruge løs. Så ja, jeg vil bare råde jer til at se hele den her video. Og så håber jeg også, at jeg kan få motiveret jer til ligesom at komme i gang med at rydde op på jeres værelser. Så ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal til at komme i gang. Okay, det som jeg faktisk allerførst starter med, det er ligesom at skrive en seddel, eller skrive ind på mine noter på min telefon, hvilke områder eller hvilke ting jeg ligesom gør først, så det er sådan lidt en to-do-liste. Fordi så føler jeg, at man ligesom, så siger man sikkert, så kan man så sige til sig selv, jeg lægger mig først i min seng med min telefon, når jeg har gjort det her. Jeg har bustet mig rigtig mange gange i, bare mens jeg er sådan i gang med det hele, bare ligge mig ned i min seng med min telefon, og så kan jeg komme i gang igen. Det er lidt det samme. Jeg har faktisk stadigvæk et projekt her med mit tøjskab. Jeg har sådan en stor sexstunde lige ved siden af mig, fordi at jeg simpelthen kun nåede at rydde op i halvdelen af mit tøjskab. Netop fordi jeg lagde mig ned i sengen. Uden at jeg havde mere energi til ligesom at blive ved med at rydde op. Og så tænker jeg også lige, at jeg laver en nu, så I ligesom lige kan følge mig. Laver jeg lige sådan en, hvor der står nummer 1. Og så første ting, jeg plejer at gøre, det er ligesom at ræ min seng. Fordi jeg føler altid, at når man ligesom rærer sin seng, så er det bare lidt mere sådan overskueligt. Efter det, så tager jeg så alt tøj, der ligger. Der plejer altid at ligge meget tøj rundt. Så det tager jeg ligesom at lægge på plads. Så har man sikkert også alle mulige ting. Jeg har sådan en hårbørste der, et Eiffeltårn, der står der, som ikke skal stå der. Og en øldåse. Ja, men man har i hvert fald nogle nye ting liggende rundt, så dem tager man også lige på plads, og jeg skriver bare lige sådan ting. Det skal lige siges, at de større projekter, det her med at gøre ens makeup rent, tage ud af sit skab, eller sådan rydde op i sit skab, altså hvad for noget tøj bruger jeg og sådan noget. Hvis I gerne vil have en video på det, så skriv, eller så smid et like, eller skriv en kommentar med det, så skal jeg nok lige sådan overveje, om det er noget, I har lyst til at se. Fordi så kunne jeg godt lave det sådan, det er lidt mere store projekter, det er bare sådan lidt mere sådan, hvad man ligesom lige kan gøre for ligesom at friske sit værelse op. Bagefter, når man ligesom har ryddet op, kan man sige, så er det jo stadig meget beskidt og sådan noget. Så hvis du ikke allerede har gjort det, så skift dit lagen af det der. Og det havde jeg bare, når folk siger, for det magter man aldrig. Men jeg er så heldig, at jeg havde haft en mor, der gjorde det i går eller forårs eller sådan noget. Men det er meget fedt. Så mit lagen er skiftet. Og et lagen, det kan virkelig, virkelig også godt sådan tiltrække meget støv. Jeg ved ikke, om I kender det der med, at I ligger ned i jeres seng, og der bare støv over det hele. Det kender jeg i hvert fald godt, og det er fordi, at et lag ligesom tiltrækker rigtig meget støv. Når du så har ryddet op på dine ting, eller i dine steder her på værelset, så vil jeg foreslå dig, at du tager en våd varm klud og ligesom tørrer støv af. Hedder sådan noget? Tørrer støv af. Skriver lige støver af. Når du så har støvet af, så kan du allerede sådan godt sådan dufte, at der ikke er så støvet. Og det er så her, at du skal tage din glasrens, fordi at en spejle og sådan noget, de kan også blive rigtig støvet og rigtig fedtet til. Især ens make-up spejl, fordi at make-up fingre og sådan noget, du ved.
Men så også bare spejle generelt, og måske dine vinduer eller sådan noget. Så lige tage noget glasrens, og så spray på, og du. Og så får man faktisk også en rigtig dejlig duft. Jeg elsker det der glasrens duft. Det dufter mega godt. Det får bare værelset til sådan at friskes totalt op. Så ja. Når du så har gjort det, så er det så, at jeg tager støvsugeren frem og støvsuger mit gulv. Og det er altså helt ind i krogene, fordi det er bare bedst. Også på de der lister, man har. Nu håber jeg, at I har fået noget motivation til måske at komme i gang med at lave jeres værelse. Men ja, nu synes jeg egentlig bare, at vi skal se, hvad for nogle billeder Disney New har sendt mig. Det er nogle plakater, jeg selv har valgt, men det er lang tid siden, jeg bestilte dem. Og ja, jeg glæder mig i hvert fald til bare at se, hvad det er. Men inden jeg lige går ned og henter dem, og vi hænger dem op sammen, så vil jeg lige sige nogle få ting, som I kan få gode eller I kan få gavn af. Jeg har en rabatkode til jer, så I kan få 25% på Disney New hjemmesiden. Og det er jo egentlig bare pisse fedt. Så kan I købe nogle lækre plakater og friske jeres værelse endnu mere op. Den her rabatkode, den kører tirsdag til torsdag fra den 18. til den 20. Det vil sige her fra tirsdag til torsdag. Der kan I bruge den her rabatkode. Rabatkoden, som I kan bruge, det er Louise Madsen 25. Og den skal skrives med små bogstaver hele vejen for at være gyldig, så det skal I bare lige huske. Og så vil jeg også lige sige noget vigtigt, I lige skal være opmærksom på. Det er, at den her rabatkode, den gælder for alle plakater inde på hjemmesiden på nær den kategori, der hedder handpicked. So yes, jeg synes egentlig bare, at vi skal gå ned og hente mine plakater. De er i en kæmpe buks. Så lad os se, hvordan vi får gjort det. Vi tager lige nogle sko på. Nå, jeg skal lige have nøgle. Den henter jeg lige. Welcome to my skur. Let us go indenfor. Yes. Hvor er det nu, den står? Der. Det er Senio. Så. Kæmpe pakke. Men jeg glæder mig i hvert fald til at åbne den og se, hvad der er. Morten, du vidste, at vi skulle have den med hjem. Ja. Kæft, det var svært. Ja. Then we go into my room. Kom. Tak. Vi ses, mor. Have a great life. Yes. Man. Ja. Er du skæv, eller er du skæv? Okay. Vi har den her. Den var op her. Og da jeg var lille, ikke? Da jeg var lille, og jeg så min mor være sådan her, så synes jeg bare, det var mega sejt, da hun gjorde det der June. Yeah, man. Okay, vi har en, vi har forskellige rammer her. Der var i hvert fald også lige nogle her, nogle sorte. Lad os se plakaterne, der er hernede. Det er nok det mest spændende. Jeg vil lige gå ned og spise, og så kommer jeg igen. Om 5 minutter, så bliver jeg kørt til præst, fordi det skal man jo gå til, når man skal konfirmeres. Så hvis de næste klip er sådan lidt mørke, eller hvad man siger, så er det fordi, at så jeg tager lige til præst, så det jeg bare lige vil sige, det var de næste klip, især de sådan lidt mørkere. Hey igen! Jeg nåede det desværre ikke i går, så vi bliver egentlig bare ved sådan med det i dag. Så jeg skal egentlig bare komme videre. Woohoo! Jeg har fået pakket de her ud. Og som sagt, er det jo næste dag. Men sådan her ser det første billede ud. Sådan her ser det andet billede ud. Og det tredje billede, og det billede, jeg sådan allermest kan lide. Det her, og det er mega stort faktisk. Men jeg skal i hvert fald have dem til at hænge her om, hvor der er allerede søm i. Og så tænker jeg også, det er ret sådan, fedt lige at få opfrisket sine billeder. Så lad mig lige se, hvordan jeg kan få ordnet det her bedst muligt. Lad os bare komme i gang. Jeg ved ikke, jeg tror bare, jeg sådan prøver at tage alle billederne ud først, og så kan jeg lige se, hvordan de der kan hænge, fordi altså, jeg magter ikke lige tage søm i væggen et eller andet sted. Så nu er der allerede søm i væggen, og så laver det bare derfra. Det var mit allerførste maleri, jeg nogensinde malede.
Altså sådan kunstrelateret, ikke? Man kan også bare se det mega lang tid siden, fordi der står der fra den 16. april 2016. Så det er snart et år siden. Eller det er sådan et år siden. Ja. Yes. Okay, jeg tænker, jeg sådan først prøver at hænge det her nogle steder. Hvad er pænest? Ej, det sidder for langt inde. Kan man så ikke have sådan en skruemaskine eller sådan noget? Jeg prøver lige at gå ned i mit skur og se, om der er sådan en ting. I got it. Nu er det i hvert fald længere, så skal jeg se, om den passer. Ja, det er flot da. Nice. Nå, så er det bare lige de andre. Tada! Så ja, tusind tak fordi I så med i den her video. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide den. Og at jeg gav noget motivation til måske lige at lave jeres værelse lidt flot og sådan noget. Husk at I kan gå ind og få 25% rabat på de der via min kode. Og så vil jeg sige tak til Disney for at have hjulpet mig med at lave den her video, og for at gøre min væg lidt federe, eller i hvert fald fornyet. Så ja, jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer, og at, yeah, at I har det godt. Så ja, tusind tak fordi I så med. See ya.